Alle mine dejlige freaks, så der skis med en video i gang, mand, herinde fra Mr. Frosty Prison, som ikke er Mr. Frosty, men bare Frosty. Så, yes. Velkommen til endnu en fantastisk, forhåbentlig rigtig dygtig, dejlig, hyggelig video, og der er et eller andet, der lige skrætter der. Skal vi ikke se, om vi lige kan få det væk? Det kunne da være dejligt. Men situationen er simpelthen, at jeg har 2 freaking mil i ovner! Øj, der lyser min, mit lys. Hyggeligt. Skal vi ikke sætte, hvor det stopper med det? Det var en dum idé. Nej. Her har vi mine dejlige kæledyr her. Morten og en eller anden tingeling. Men den skal vi simpelthen væk fra, fordi... det var heller ikke meningen. Molotov, han kan ikke finde ud af at trykke på F5. Godt, der har vi Morten. Morten og... hvem har vi mere? Blækvart. Lige præcis. Ej, det starter godt, det her. Vi skal simpelthen freaking ranke op. Fordi at jeg har nyt meget godt herinde, at der er noget, der hedder casino. Og der fik jeg simpelthen inden for en enkelt dag, eller sådan noget, stil 3 freaking jackpots. Og hvad betyder det? Det betyder, at Mr. Molotov, han har penge til at ranke op. Det er blandt andet, fordi jeg fik en masse poletter givet gratis. Og så fik jeg det her kit poletmand af staffet herinde. Jeg tror faktisk i min sidste video. Og det er simpelthen gjort, at jeg fik så mange penge. Derfor har jeg ikke lige fået optaget, fordi at næste video skulle optage, det var rank up. Og jeg tænker egentlig bare, at vi freaking ranker op, hvis vi kan finde det der dejlige skilt. Ulovlige ting. Hvordan ranker jeg? Rank op til C! Jailtider. Det kan jeg ikke. Nå, det er jo sådan trygt. Nå, hej hej. Men 1, 2, 3, 4, 5! Rank op! Brug rank op skiltet. Yes! What? Er det ikke, er det ikke den samme, den her? Shoot-i-ba-ba-da! Er det ikke stadig? Er det ikke B, det her? Hvad? Hallo? Hvor er henne? Er det ikke mit hus, det her? Du er nødt til Molotov. Er det ikke her, jeg kommer fra? What? Jo, det er så. Jeg har ikke ranket op. What is happening? Skal jeg bare suicide, eller hvad? For at komme op. Sådan der, man. Whoop, whoop. Så er vi freaking ranked up. Halløj, de mangler lige en lille die message. Information hernede. Skal vi lige prøve op dernede for at se, hvad der sker her. Men vi er simpelthen kommet op i rank C nu her. Alle svær. Hvis I har bugget ting, vil I blive taget med det samme. Bugget ting. Bygget ting. What? Nå. Men det ser ud som om, læder er stadigvæk lovligt. Men alt andet mere eller mindre er ikke. Så det er ligesom det altid er. Inforum! Celler. Det kommer vi ikke til at få brug for. YouTube rank. Der har jeg nogle forskellige ting der. Vi skal selvfølgelig lige prøve at se et kit her. Hvad har der? Tag lige din kit i spawn. Det er så jorden. Rank up koster 6 mil. Er ikke sådan der? Jo, 6 freaking mil. Tryk her for at se online. Eller online staffs finder. Yes. Jamen, jeg tænker, at vi skal se, om vi kan finde vores lille celle heroppe. Og som nogen måske kunne forestille sig, så har jeg altså allerede været heroppe en gang. Også lige for at få min celle. Og nu kan jeg overhovedet ikke huske, hvor den er henne. Men den er et eller andet sted. Nu må vi se, om vi ikke lige kan finde den. Det er vagtårn, det der. Shoot-i-ba-ba-da. Bam, bam. Er det hernede? De har bygget en celle til dig. Det ved jeg godt, for her var der op at teste den.
Nu kan jeg skishmække hende, hvor er den hen igen. YouTuber Stønlov, ja tak. Donate til iCharlie.dk, det er ikke mig. Donate til Movetov. Movetov. Ja, det er ikke mig, men det går nok. Der har vi Mr. Freaking Molotovs celle. Og skal vi lige gå igennem den her Molotov og lave en lille gave til dig? Hold den op, hold den se. Hilsen, Foxy. Shock, man. What, det er crazy. Jeg har mange penge her. Wow. Og hvad sker der også for mine penge her? Penge? Jeg har stadig 55.000. Jeg troede, man mistede alle sine penge. Nå. Jamen, det gør man åbenbart ikke. Så har vi donationskiste der, hvor folk de har smidt noget narkoman, frosty prison, A-officer, what up? A-officer. Chok, jeg har A-officer. A-officer? Burde A-officer ikke være... Startede med ikke A? What, det er mærkeligt. Nå, jamen, vi har også noget officergear her. Og masser af lækre ting. Ja. Skal vi kigge lidt videre? Denne celle. Okay. Hov, nu sidder den fast. Nå. Så har vi her ovenpå. Upsi. Den gør vi sådan der til at starte med. En lille stue her. Hvor vi lige kan sidde og se lidt TV. Billedet, det er åbenbart sort. Men, men det er sådan set fint nok. Så har vi lidt senge, jeg kan sove i. You can't sleep at... Eller can only sleep at night. Så har vi et lille hemmeligt rum herinde. Som vi også havde i den gamle hytte. Og det er nok her, vi skal gemme vores weed og sådan nogle ting. Så hvis vi bliver renset, at så går det ikke rigtig ud over de ting. Og det er creepy. Jeg må åbne skabe. Er der noget? Og her har jeg simpelthen min kit her. Klik for at modtage kit YouTuber, kit VIP, VIP Plus. Og modtage kit på let. Så man kan simpelthen tage ind i mit eget rum her, så det er sådan set meget fornuftigt. Hov så, den åbnede en hemmelig gang nedenunder. Jeg tænker jo lige, vi skal slette det her. Fordi det er dumt, hvis nu vagterne de ved det. Det ved ikke nok alligevel. Lad os nu bare lade til det, ikke? Fordi hvis jeg går nedenunder nu, så er det bare en hyggelig lille stue. Der er ikke noget i vejen. Alt er, som det skal være, ikke også? Så tager vi lige den her. Boom, boom. Og say what? Så er der freaking en farm til Mr. Molotov. What? Ej, det er løgn, det har jeg slet ikke set. What? Der var en. What? Ej, men det er jo crazy, det her. Chok, jeg har en kæmpe farm. Og den her, så kan jeg ikke høste den. Nej, mand. Det er bare totalt tease. Nej. Nej. Ej, det er ikke fair. Så de bygger en større farm til mig, så kan jeg ikke høste den. Nå, det må jeg lige prøve at høre staff om. Men den her op, den kan jeg høste. Så det er så set fedt nok. Så det tænker jeg, vi starter med at gøre. Og så tænker jeg måske lige, når vi har gjort det, så kan vi lige gå ud og kigge lidt på resten af den her celle, han har sagt. Og se, hvordan den lige... Eller ikke celle, det her rank hedder det celle. Ikke celle. Rank nummer... 3. Hedder nummer C. C plus YouTuber. Ja, tak. Molotov, kom ind til C YouTube-celler. Ej! Det kunne måske være dejligt nok med en lille ting derunder, så man ikke kan falde i. Men det må jo lige tage, som det kommer. Det kan bygge selv, tænker jeg. Sådan lige en halvslaps under. Det ville faktisk være godt, hvis falder i. Endnu bedre, det kunne være, hvis man havde noget stof over, eller nogle åkander. Jeg ved, om jeg kan tage nogle af de åkander her og smide over. Det må vi lige prøve at kigge på. Ej, come on. Godt. Det gode ved at være herinde, det er, at jeg ikke har en skide hund. Der står jeg bare i med en skar, jeg skal huske. Den er meget sød, den der hund, jeg har inde på stranden, men den kan simpelthen være irriterende nogle gange. Det er det helt åndssvagt. Ved du hvad, jeg tror faktisk, sådan lige for at gemme det helt perfekt. Nu har jeg selvfølgelig ikke lige noget træ. Kan vi snuppe et eller andet sted? Så vi tager sådan som den her. Den bruger jeg ikke lige endnu. Boop. Sådan der. Og så placerer vi den lige herinde.
så bruger vi lige den til at starte med til at proppe alle vores ulovlige ting i her. Fordi så er der slet ikke noget, vagterne kan finde. Forhåbentlig. Hvis nu jeg tog den der Assad, faktisk er endnu bedre gennemstillet. Nå. Yes. Jeg tænker, vi lige tager og feeder. Ikke feed. Vi skal lige have D på. Feed. You don't have... What? Pike access in the command. Eat. Nej. Jeg skal selv sørge for mad nu. Måltårer, jeg er ked af det. Nå, det må vi så se på. Har vi noget mad her? Nej. Har vi egentlig ikke kendt YouTuber? Jeg tror, der er nogle kylling i, så vi det husker. Prøv lige snup. Der. Der var noget kylling, yes. Der er så masser af brød. Det kan være, vi lige skal igennem begge. Inden vi mister det. Chok, jeg også bare... Hvad sker der for alt det brød, mand? Det kan godt være, at vi faktisk kunne skynde os og fjerne den. Det tror jeg faktisk, jeg gør lige efter video. Ind i lidt mere sikkert sted, så der ikke kommer nogen og raider og fjerner. Den her super ren, nice gave, vi har fået. Det er jo fuldstændig freaking latterligt. Nå, ej, det var ikke meningen, det der. Hallo? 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 Ej! Ej! Nå, han er mod. Jeg troede bare, der var en eller anden random person, i med at personen kan flyve. Så går jeg ud fra, at det er i orden. Kom ud, please. Kom ud! Hoppe! Han går igennem mine ting, eller hvad? Hvad sker der? What is happening? Ah! What? Der er en, der har angrebet mig. What? I don't get it. Han er væk igen. Wow, det er spøgelse. Du er ikke i slagsmål mere. Nå, han er dejlig nok. Okay, så folk kan simpelthen løbe ind i min celle. Håber det kun er dem, så vi kan lige bare kigge her. Så har vi nogle VIP-celler her. Det kan jeg så ikke gå ind i, men han er vist rimelig rig ham her. I søde, hvis I donerer til mig. Du kan få 2 skilte. Værsgo. Godt. Der er vist en her, der er åben. Der kan vi lige gå ind og kigge. De er faktisk okay store, de her VIP-celler i C. Så det er sådan set meget lækkert. Alle cellerne bliver 4 etager nu. What? 4 etager? Hvor er den anden etage? Er det nedad? What? Okay, det er nice nok. Så det bliver... Der er lukket. Hvad må der er derinde? Nå. Men det ser altså rimeligt nice ud heroppe. Vi har lava i midten. Hvad har vi her? Er det... Er det Black Market, vi har her? What? Man kan sælge for meget. Wow, jeg solgte lidt brød for 750. Super. Men det ser ud som, der er lidt alt det her, man skal bruge. Jeg kan faktisk også sælge dirt til ingenting. Jeg kan sælge green ink sack. For en hel del, faktisk. Nå, kan ikke sælges. Det kan godt være, at det er måske det, der er bedst i forhold til. Ej, det er 64. Okay, så er det ikke bedst. Godt. Super. Jeg tænker, jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at se, om vi ikke lige kunne finde poletstedet og lige fyre et par poletter af. Der er kommet nye VIP-celler. Fedt nok. Se jail. Laser. Øj, det er faktisk nice jail, det her. Der er både seng og alt muligt. What? Ja, vi skal blive jailet lidt, så vi kan komme derind. Der er vi shoppen her. Og der har vi de forskellige kits her også. Og så har vi VIP-shoppen herinde. Som også er nice nok. Der er jackpot dog, kan jeg se. Hvad har vi herovre? Er det fiskested? Ej, det er løgn. Kan man fiske? Kan man freaking fiske? Ja da! Oh! What? Okay, det er måske ikke lige der, vi har fanget. Men seriøst, kan man sidde her og fiske? Skal vi være med, at der også gemmer sig et eller andet under det her, siden det er sådan et fiskested? Come on. Come on, lille fisk. Kan jeg fange dig? Eller nej? Måle tog din skid. Du må ikke fisk. Yes, jeg fisker! What? Woohoo! Solgt for 10 kroner. Min crime 8 vil reset inden 4 minutter. Der er jo ikke så meget her. 4? Er det der noget?
Nå, det er bare to miner, eller hvad? Rip. Jeg tænkte lige, oh, der er noget spændende derne. Det var der slet ikke. Nå, så har vi været p-minen herinde. Den er vist også okay. De er forholdsvis små, så det er ikke... Det er helt klart ikke lagt op til det virkelig er mening, man skal tjene på herinde. Det er altså stofferne. Hvad har vi herovre? Der kan jeg ikke komme ind. Det var nogle vagtstue formentlig. Så har vi freaking jackpot herinde. Okay, på latmanden har vi stadigvæk. Og det er da nice. Så jeg tænker, vi tager lidt casino her. Og så er det faktisk slutten på denne episode, når vi er færdige med det. 5.000. 600 kroner for diamant. Nice nok på en seer. Hvad fire? Ingenting! What kan man få? Ingenting! Ej, det er bare ikke fair. Ingenting! What, man? Det er da godt glædet. Det er decideret skamfuldt. Jeg kan sige noget her. At de vil give os ingenting. Gå ud fra det. Ej. Ej, jeg fik næsten emerald over 26.000, men jeg fik ingenting i stedet for. Er det for et lorte casino, det her? Du kan sige, at jeg tjente alle mine penge på sidste gang. Og så er der bare sådan nogle ingenting. Det er ikke særlig sygt gjort. Nej, jeg kan slet ikke lide jer mere. Seriøst, jeg har kun vundet én gang indtil videre. Jeg har lige brugt. Snart brugt 4 diamant. Nå, kom så, kom. Ja. Nej! Lord, mand! Chok, der var en fra freaking. Hvad giver Jack på det, den her? 1,5 mil! Og så er jeg en fra! Så får jeg ikke en hakke! Ej, hvor er det 19! Nå, vi kører... Ej, hvor er jeg træt af det her! Nå, vi kører lige videre med nogle ejerpoletter. Chok, du var tæt på, mand. Bum, bum, bum. Det går jo genialt. Fordi alle de andre jackpots, dem har jeg ikke fået på video endnu, har jeg ikke. Det var bare sådan en effekt, der jeg bare sådan lige var inde for. Fordi det her kit på let, nu vil jeg lige prøve at tjekke igen, men det sidste gang, så kunne man få det hver time og 40 minutter. Så man kunne faktisk komme ind sådan en hel del gange om dagen for at spille. Og dermed så kunne man også tjene så mange penge så hurtigt. Jeg ved faktisk ikke, om det var en bug. Jeg tænkte, jeg ville ikke lige sige noget, før jeg kom op hertil. Fordi det var simpelthen så fantastisk, at man havde mulighed for det. Men jeg kunne næsten forestille mig, at det var en bug, fordi det er standardtiden. Nej, mand! Lige imellem det hele. Hvad er det for noget? Køj-crap, mand. Nej. Nå, det fik vi godt ikke en skid ud af det der. Det der gør et lortet poletkit. Men yes, igen, 1 time og freaking 40 minutter, så kan man så få poletkit igen. Og det er jo 15.000 for en polet, og så vinder man ikke en skid, mand. Price 10. Man kan sælge. Kan man sælge dem for en 10, og man kan købe dem for 15.000? Hvad er det for lort, mand? Nå. Ved du hvad, jeg tror, jeg vil sige mange tak, fordi I så med på den her freaking video. Vi kom ikke voldsomt langt. Eller, de gjorde jo sådan set, at vi kom... der er en vagt, der løber rundt op. Nej. Vi kom rundt, og det kan være, vi skulle prøve en sidste freaking ting, inden vi... come on. Ej. Come on. Ej, så kan jeg ikke slå ham. Hvorfor kan jeg ikke slå ham? Det kunne jeg godt der. Så... så er vi døde. Jeg tror, vi kommer ind i jailen nu her. Kan vi ikke det? Var det ikke en vagt, jeg slog på? Burde jeg komme i jail? Jail mig. Ej, come on. Jail mig nu. Jeg har gjort det før. Hallo. Jail mig, din skid. Kom nu, du vil jo gerne jæle mig, jeg ved det, tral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 
Jail! Come on! Jail mig for fjern da! Kom så! Come on! Ja!
det ser ikke ud som om han gider at jamme mig. Nå, men det kunne altså være meget hyggeligt at se indersiden af fængslet der. Men det ser ikke ud som om det der kommer til at ske i dag. Fordi han gider ikke jamme mig. Så jeg vil bare sige mange tak fordi... I så måde. Og så håber jeg, at I... I har en fantastisk dag derude, alle mine dejlige freaks. Og I må glæde jer til den næste video, der kommer her på kanalen. Kan I det godt? Hej hej.